Og så dig derop. Kan du komme ned? Kan du komme ned? Kom. Kom nu ned med dig. Ah, nope. Ved du hvad? Det der. Kom nu. Sådan der. Hej så det sammen. Og velkommen tilbage til endnu en episode af Minecraft Nether Update. Så i den her episode, der skal vi parkour. Nå, det kunne jeg ikke finde ud af. I den her episode, synes jeg simpelthen, at vi skal få lavet tag. Og måske også lige at få sorteret de her kister her. Og muligvis også få bygget nogle rum i det her hus, så det ikke ser helt træls ud. For alle de her folk her, de skal stadigvæk have et hjem. Spacey Trump. De skal stadigvæk have et hjem. Altså, Luke. Hvordan går det, min ven? Jeg troede lige, han var ved at stikke af der. Så jeg synes simpelthen, at vi skal i gang med det. Nu. Og så ved jeg stadigvæk ikke rigtigt. Jeg synes, vi skal lave trappen her. Ja, her kommer trappen til at være. Og jeg synes bare, at vi kan lave den ud af... Vi laver den simpelthen ud af acacia wood. Okay. Bye, have a great time. Det var godt nok ærgerligt, det her. Vi skal også ud igen på, i mine på et tidspunkt. Det bliver nok ikke lige i den her episode. Så hvad skal vi lave trappen ud af? Hvad hvis vi laver den med stone bricks? Så bare vi laver dem. Og hvis det ikke ser så godt ud, så fjerner vi dem bare igen. Så må vi tænke på noget andet, vi kan lave der. Hvordan ser det ud? Det ser faktisk ikke dårligt ud. Det ser faktisk overhovedet ikke dårligt ud, det der. Okay, vi lader det blive sådan der. Okay, så taget, det skal jo sådan sagt være. Hvordan skal taget være? Det er jo bare en stor firkant nu. Lad os lige hoppe ned igen. Au! Hvorfor? Sådan der. Nej, jeg tænker faktisk, at vi laver den sådan, at wood er her. Sådan, at man kan se det fra siden. Men det, jeg simpelthen tænker, er, at vi bygger det sådan her. Det ved jeg jo godt, at det har vi jo ikke nok wood til. Så vi skal ud og have fundet noget mere oak wood. Og jeg tænker, at vi bruger dark oak. Personligt selv, jeg kan bedst lide spruce. Men jeg ved ikke, om det hele det så kommer til at se ud, som om det hele bare... Ved I hvad? Vi bruger dark oak. For det er også lige det, vi har mest af. Okay, sådan der. Jamen, så smutter vi jo egentlig bare ud. Skal vi ud og have noget wood? En hel del wood, faktisk. Eller... Faktisk måske ikke så meget. Jeg tænker, hvis vi tager 3 stacks, bare lige for en sikkerheds skyld, så tænker jeg i hvert fald, vi har nok. Eller det håber jeg i hvert fald. Nu må vi også håbe, at vores tools, de kan holde til det. Og så skal vi have en hel del dark oak wood. Overvejer faktisk lidt noget. Hvad hvis vi ændrer... Hvis vi ikke... Jo, vi bruger oak logs, men vi ændrer dem til det der. Vi har plantet alle de her træer igen. Nu fjerner vi så mange træer, at nu skal vi passe på, at vi planter dem igen. Vi har brug for vores beautiful trees for at survive. Trees er vigtige, og de er også rigtig smukke. Må jeg få det træ? Jeg tænker i næste episode. Jeg tænker, at vi bliver færdige med huset i den her episode. Og så smutter vi ned i en mine. I næste episode er på adventure dernede i lidt tid. Ikke for lang tid, for jeg tænker også, at vi skal ud på adventure i det virkelige, fordi vi har sådan sagt ikke været så langt væk hjemmefra. Jeg tænker, at vi smutter ind i junglen igen, fordi jeg vil gerne udforske junglen lidt. Vi har ikke fundet de helt store ting ind i junglen endnu. Vi har godt nok fundet de der 5 papegøjer der. Jeg ved ikke, om man kan finde en jungle i... Eller, jeg ved ikke, om man kan finde en village i en jungle. Hvad er det for noget? Nå, det er bierne. De har altså sat nogle lyde ind i spillet her, som jeg ikke er 100% en stor fan af. Fordi de skræmmer mig. Nej! Hvad? Det sprang helt i luften. Ej, hvorfor går jeg tilbage? Jeg skal jo ikke gå tilbage nu. Jeg skal jo have... Jeg har brug for dark oak. Eller dark... Det hedder da ikke dark oak, det hedder der. Hvad hedder det? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Ej, ved hvad? Vi tager lige så mange træer, indtil den her øks, den går i stykker. Sådan at vi lige har en ny øks. Og dejligt. Det der, det er ikke... Kunne du lige lade mig være? Excuse me, jeg arbejder her. Sådan. Nå, okay. Det var så ærgerligt, det der. Okay, og så mangler vi jo bare vores dark oak. Vi skal ikke bruge det der rotten flesh. Hold op med min hånd, den rystede lige der. Og vi lærte godt i den ene episode der, at zombier, de er faktisk rimelig skræmmende, når de bare står op i hovedet på dig lige pludselig. Åh,
Oh, goodness. Tak. Jeg hørte bare den der lyd, der jeg tænkte, ej. Hvad sker der nu? Der er zombie. Zombie først. Hvad sker der? Oh my goodness. Det er ked af gris. Altså, folkens. Jeg synes ellers lige, at jeg hørte en creeper igen. Nu smed jeg godt nok noget oak ned på gulvet. Det er fint. Hvad var der en creeper der? Oh my goodness. Hvorfor er der en, jeg godt gider at fortælle mig, hvorfor jeg spiser raw beef, når det er, at jeg har kartofler? Oh my goodness! Den der sprang jo så det der læder i stykker. Nej, det gjorde den ikke engang. Oh my god. Hvad, altså, er der creeperfest her? Hvad er det, der sker herude? Gå nu væk. Dej! Dej! Hvorfor er der så mange ting herude? Nej! Jeg undvede lige til tid. Nu stopper du! Hold op, mand! Ej! Hvad er der? Hvorfor er det egentlig, at vi laver brød hver gang, når det er, vi kan lave potatoes? Skal vi simpelthen bare have gjort sådan her? Og min lama, de står dernede, det er dejligt. Sådan. Og vi tager lige en til. Så tager vi en sidste en her. Sådan. Uff. Herhen. Det var faktisk mening. Det var faktisk meningen, at jeg begyndte det på en anden måde. Det var faktisk meningen, at jeg begyndte det sådan her. Sådan her. Det var sådan, jeg godt ville have lavet det. Sådan. Og sådan. Det samme skal vi lige have gjort herover, synes jeg. Når vi er nødt til at få rykket det hele igen. For jeg ved ikke hvorfor, men jeg er virkelig blevet så rigtig gode venner med, at det er lavet sådan. Nu ved jeg faktisk ikke, om dark oak og normal oak, det passer så godt sammen. Det må vi lige se til. Det håber jeg, det gør. Og sådan der. Okay. Så hvad vi kommer til at gøre nu er, vi tager det her, de her dark oak planks, og så smider vi dem sådan her. Og så går vi to ud. Vi skal også have lavet et eller andet sådan her op, så der ikke spawner 30.000 mobs herop. Det ville være ret træls, hvis der gjorde det. Vi bygger bare lige det her først, fordi at bagefter så skal vi lave alt resten af det her dark oak om til stairs. Fordi det stairs, det er sådan sagt det, vi skal bruge mest. Er det her overhovedet? Nå, det var mere. Okay, det vidste jeg faktisk ikke, at det var. Og de der to dark oak trees, der står, der står dernede, dem fjerner vi ikke. De er vores holy trees. Dem må vi ikke fjerne. Hvor er planks hen? De kommer der. Har vi nok? Måske har vi nok. Nej. Jo, vi havde nok. Sådan. Og så går det egentlig bare. Skal vi også smide torches eller noget herop? Jeg kan godt love for, at der kommer til at spawne en helt lille ting herop, hvis vi ikke sætter torches. I hvert fald lige for nu. Senere henad, når vi nu kommer ind i Nether, så kan vi bytte det ud med glowstone, tænker jeg. For det glowstone, det ser jo egentlig meget fint ud nu med den nye, texture. Sådan. Og så lige få placed nogle torches. Smider vi en torch der, og en torch der, så ser vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, så siger vi bare, at alt det her skal laves om til... Nej, jeg vil ikke lave oak. Jeg vil gerne lave dark oak. Excuse me, må jeg ikke lave det? Nå, okay. Oh my goodness. Hvad laver du derovre og tænker, at du er sjov? Jeg synes i hvert fald ikke, at det er sjovt, det der. Godnat. Det kan faktisk godt være, at de her dark oak stairs, de faktisk ikke er nok. Det må vi lige se, om de er. Okay, så bygger vi soven. Og så er det egentlig bare sådan her rundt hele vejen. Og nu kan dark oaks, nu kan stairs godt være lidt irriterende nogle gange. Og jeg kan faktisk godt se, at det var... Hovsa! Eller nej, jo, det var rigtigt. Det skal gå to ud. Lad os lige gøre det først, så vi lige har det på plads. Så vi lige har et layout for, hvordan vi vil gøre det her. Så lige se, hvordan det ser ud. Om det ser godt ud, eller om det ser træls ud. Hvis det ser træls ud, så ser det træls ud. Sådan må det være. Kan være, at vi ændrer det.
Og det ser egentlig fint nok ud. Nå, hey, jeg skulle ændre det her alligevel, så det er egentlig også okay, at jeg lige faldt ned der. Og så skal vi op. Hvad er du? Eller hvad du er, det ved jeg godt, men hvorfor? Nå ja, men vi skal lige have fjernet alle dem her. Jeg tænker, at vi også flytter alle alle vores katte, dem flytter vi herop. Ja, måske egentlig bare i det her rum her, det kommer til at være stuen. Vi laver stue. Okay, stue. Køkken ovenpå, fordi at vi havde lyst. Chest room og mining skråstreg brewing room. Og så herop har vi library og... Ja, der kommer nok også til at være noget andet. Det kommer nok ikke kun til at være library herop. Så, nu stopper du med det der. Hvad sker der? Jeg kan ikke bygge. Nej, men altså, det har jeg da aldrig kunnet, så... Ej, nogle gange kan jeg godt få noget at bygge, men de her stairs her... Hvis jeg falder ned nu, er jeg rimelig dead. Så jeg vil helst ikke falde ned. Jo, vi skal i hvert fald tilbage og få noget mere dark oak. Det er faktisk lidt vildt. Brugte vi ikke... fik vi ikke 3 hele stacks af dark oak? Det var godt nok ikke nok, kan jeg se. Hvordan? How? Hvordan? Kunne du stoppe med det der? Så bare det er lidt nice, at vi bliver færdige med det her hus her. Vi skal afsted og have fundet dark oak. Hvordan har vi seriøst brugt 3 hele dark oak stacks på det her? Jo, det ser det egentlig meget godt ud. Vi skal bare have ændret det der op. Sådan der. Og vi kan faktisk bare parkour herop. Hvor dejligt. Parkour igen. Det var godt nok ikke meget parkour lige der. Hvis jeg ville have failet det der, så ville jeg godt nok være lidt trist. Så skal vi lige have gjort sådan her. Og det gør vi simpelthen hele vejen. Også på den her side her. Og få lavet det her færdigt. Det ville have været lidt dejligt, hvis vi i hvert fald lige kunne have fået den ene side færdigt. Men jeg tænker, at hvis det er, at vi tager 3 dark oak stacks igen, så tror jeg godt, vi kan blive færdige med det her hus. Men vi er næsten færdige med den ene side her på taget. Hvis det der ikke bliver sket hver gang. Og så kan jeg godt se, at det bliver rigtig mørkt herinde lige om lidt. Men vi skal også lige finde ud af, hvor vinduerne skal være. Hvis vi lige fjerner den der og den. Og så tænker jeg faktisk, at vi bruger... vi laver faktisk noget farvet glas. For det kan jeg godt huske, at jeg gjorde i en eller anden verden. Jeg kan ikke lige huske, hvornår det var. Ja, sådan der. Så det kan det godt være, at det ligner lidt et plus. Men det gør ikke noget. Og så får vi også lige noget oak igen. Sådan. Vi sover lige igen. Altså, vi skal lige have noget sand med os. Jeg tænker, hvis vi tager vi skal faktisk ikke bruge så meget. Vi tager bare lige 1 stack. Det her, det kommer til at se meget mærkeligt ud her lige om lidt. Men bare rolig, vi fikser det. Og det herover, så behøver vi ikke gå hen til den der desert der. Det jeg synes, at det er lidt nice, at vi ikke behøver det. Åh, sådan. Okay, smukt. Så har vi det sand. Den hedder faktisk Dark Forest. Okay, jeg troede, den hedder Roof Forest eller et eller andet. Plejer den ikke at hedde det? Hvis vi tager alle de her dark trees, der er hernede. Okay, det er måske lidt for mange. Ellers så siger vi bare, at vi tager så meget træ, indtil den her økse, den går i stykker. Men vi har nogle flere skovle med. Skovle? Ja, det har vi også. Men vi har nogle flere økse med. Hold op, man. Hvor går de hurtigt i stykker? Det er lige før, jeg laver en diamond økse i den næste episode. Dig. Og sådan. Jeg har lige fået samlet det her. Okay, vi skal have lavet den der liste der. Den der liste, hvorpå der står, hvad vi skal nå at lave. Før vi går hen til Nether. Og vi skal have et fiskested. Vi skal have et bådhus. En bådhus. Et bådhus. Noget. Vi skal have... Gå ind i huset. Åbne døren. Lukker døren. Det er bare godt nok ikke med vilje, det der. Jeg er glad for, at jeg lige... at den lige fjernede det så hurtigt igen. Her. Mangler lige. Og vi mangler faktisk ikke særlig mange. Så. Og så. Sådan. Og så. Var jeg lige ved at falde ned der. Det ville have været ret rimelig træls. Jo. Vi byggede det rigtigt. Vi byggede det rent faktisk rigtigt for en gang skyld. Okay. Der gjorde vi så ikke. Men vi må også give Rave Mason belønning på et eller andet tidspunkt. Fordi han har godt nok været igennem en del. Og jeg er glad for, at han faktisk er kommet rigtig langt i den her let's play, fordi at...
i min første... Jeg mener, det var min første danske Minecraft Let's Play. Der levede han ikke i så lang tid, fordi at skeletter var træls. Det kunne faktisk også være grunden til, hvorfor jeg havde skeletter. Au! Den gør ondt, den der lyd hver gang. Jeg ved stadig ikke, hvad det er. Hvorfor kan du se mig? Det synes jeg jo ikke er særlig... Please sig, at du ikke kan flyve. Ej, please sig, jeg har lukket døren. Nu bliver jeg nervøs. Jeg ved ikke, om jeg har lukket døren. Hvis der står en creeper heroppe lige om lidt og springer i luften, så skriger jeg seriøst. Så. Ej, nu holder du! Hvad skete der lige for det der placement der? Det er altså ikke i orden. Sådan der. Det kan godt være, at det blev lidt for mange. Men det kan også godt være, at det er lige præcis nok. At det er lige præcis det antal, som vi skal... Jeg kan godt lide, at man kan samle det ind igen. Sådan at det ikke er ligesom glas, hvor man ødelægger det, og så får man det ikke tilbage. Og så har vi kun 2 rækker tilbage. Samle den ind. Tak. Tak. Nej, nu hold. Hold. Sådan her. Ja. Nå, så har vi også nok til alle de bookcases og alt sådan noget. Så, sovn. Og sovn der. Smukt. Så skal vi lige... hvordan kommer vi ind? Whee! Det var faktisk ikke meningen, det der. Hallo dig der. Kunne du smutte? Jeg tænker, at måske, hvis man giver et... Hvad sker der herude? Her er der party, eller hvad? Der er simpelthen fest. Men den der creeper der, den gider jeg helst ikke have, at den kommer med til festen. Nå, det kom den alligevel. Creeper! Ja, du ved slet ikke, hvor jeg kommer fra, hva'? Hold op, men det må være træls for dig. Hold op, men der spawnede ting hurtigt herinde. Åh, man kan endelig kan man sætte noget på trapper. Hvad, I sidder fast, eller hvad? Ha! Det har jeg da ikke engang ondt af. Og så dig deroppe. Kan du komme ned? Kan du komme ned? Kom. Kom nu ned med dig. Ah, nope. Ved du hvad? Det der. Kom ned. Sådan der. Og så det sidste, vi lige skal have gjort heroppe. Vi kommer ikke rigtig til at lave noget med det her rum i dag. Men det sidste, vi lige skal have lavet, det er, at vi skal have ændret alt det her til flotte ting. Jeg vil faktisk lige prøve noget. Jeg vil lige se, hvordan det kommer til at se ud. Lige fjerner den der op igen. Og håber, at vi kan nå den. Det kan vi ikke. Farvel. Vi lige gøre sådan her. Sådan her. Må lige se, hvordan det ser ud. Det ser da ikke lige ud, gør det. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og så herover 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nej. Så er vi nødt til at gøre det en bredere. Ja. Er det ikke sådan? Ja, det tror jeg. Hvordan ser det ud? Jo, det ser sejt ud, det der. Det kan jeg lige... Nu skal vi lige se, om glasset det er færdigt. Så laver vi lige... Det er rigtigt. Jeg undrer mig over lige, hvorfor det ikke gad at fungere. Gør sådan her. Okay, det var måske lige lidt for mange. Jeg kan godt høre, at ovnen den stadigvæk er i gang. Er den ikke færdig? Jo. 16 af dem. Og 16 af dem. Hvis vi smider magenta herop. Sådan. Sådan her. Og så smider det sådan her. Ser det okay ud? Måske. Pas på, at vi ikke stiller det her glas forkert, fordi at vi har faktisk lige præcis nok. Det ser jo fint ud, det der. Det kan jeg lide. Okay, så er det sådan set sagt done. Jeg vil faktisk gerne lige have fået flyttet dem der. Jeg synes faktisk ikke, at der skal være carpets der alligevel. Og så laver vi simpelthen paintings. Og så smider vi... Ja. Så smider vi dem rundt omkring. Og nu ved jeg jo, nu kan jeg jo godt finde ud af lidt Minecraft, så jeg ved, hvordan man laver de forskellige... Ja, vi tager den der. De forskellige billeder, man skal bare sætte en blok. Sådan, og sådan. Så skal Pinocchio lige... Pinocchio! Så skal den der torch lige flytte sig. Så gør vi sådan her. Og vi har allerede Pinocchio. Jeg gider ikke have slender. Jeg vil ikke have slender. Hold op med slender. Nej! Hold! Er de her 2 de eneste, der findes?
så er vi nødt til at beholde Slender alligevel. Ej, jeg ved, at vi kan lige gøre sådan her. Nå, der fik vi en Creeper. Sådan her. Hvilken en skal vi have der? Ja, den der. Og så kan vi også lige have en deroppe. Sådan der, og så skal vi lige lave en økse, for ellers så kommer det der til at blive rigtig træls. Så det her glazed terracotta. Og det her, der vil jeg faktisk gerne lige lægge et sted. Måske her. Det var godt nok ikke sådan, det skulle vende. Men hvordan får jeg det til at vende ordentligt? I den der village der, de havde, det jo virkelig pænt. Oh, sådan her. Sådan. Sådan. Og så. Ja, okay. Og sådan der. Så ser det jo lidt flot ud, men jeg synes faktisk ikke, det skal være der. Jeg synes, vi skal have en lige her. Smid dem ordentligt igen. Sådan der. Og så havde vi vist også en sol. Nå, den har jeg jo med mig. Der. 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 Og der. Og det er ikke en sol, det der. Det kan jeg godt se, at det ikke er. Sådan. Og. Sådan. Og så ved I hvad? Så tænker jeg lige, at vi fjerner den der torch der. Og sætter den. De to derop. Så gør vi sådan her. Og så skal vi have creeperen. Og jeg tror ikke rigtigt, der skal laves så meget med det her rum her. Det kan være, at vi bare lige smider dem her. At vi smider dem her. Ja. Vi sætter de her spruce. Sådan her. Og så kan vi lave noget med det her. Og hvis vi sætter dem herop. Jo, det kan man godt gøre. Synes jeg lige, vi skal have. Hvor, hvad skete der med dark oak? Eller med spruce hedder det. Spruce. Og så sætter vi den så hovsa. Sådan her. Og jeg vil gerne have det der. Jeg vil gerne have den der tilbage. Jeg synes, den ser lidt sej ud. Den der crafting table. Eller nej. Vi beholder faktisk to crafting tables lige her. Bup. Sådan. Jeg vil godt lide. Jeg ved ikke hvorfor. Men jeg kan virkelig godt lide det der. Kan vi have noget her? Ja, dem her. Sådan der. Det kan man også godt gøre. Jeg har faktisk lige overvejet noget andet, som vi kunne have gjort. Men det der, det ser faktisk lidt. Jeg kan faktisk godt lide det der. Jeg synes, at vi skal have sorteret de her kister her, og så håbe, at det hele ikke de spawner. Og så hvis vi siger, at her i er der noget, der i og der. Nå, nu kan man jo gøre sådan der, det glemte jeg. Og så smider vi tre i den her kiste. Alt andet, der har med blokker at gøre i den der. Smid farm og mad i den her kiste. Vi smider også lige vores brød der. Alt, hvad der har med mine ting at gøre. Jeg synes lige weapons, tools og alt, hvad der har med mine at gøre, det kan lige gå i den der kiste. Og så brewing. Alt det har med library at gøre. Jeg kan virkelig godt lide det her rum. Vi har ikke engang gjort særlig meget, men jeg synes stadigvæk, det ser pænt sejt ud. Ja, hvorfor har vi lavet den der kiste derop? For det er jo til library, det her. Der. Sådan. Nej! Mit hjerte lige der. Okay, hvordan gør vi? Nej. Jeg synes bare, vi skal gøre sådan her, egentlig. Nu prøv lige at se det der. Det ser så sejt ud. Jeg elsker det her hus. Ja, så får jeg gjort sådan her. Og så. Bones og bone meal kan være i den kiste. Og så tænker jeg, træer, flowers, kan vi smide i den her kiste her. Og så skal vi også have noget til pumpkins og sådan noget. Og så, jeg tænker bare, at vi smider dem her. Det kan godt være, at det ser lidt mærkeligt ud, men ja, så må det lige være. Og så smider vi pumpkins, watermelons, smid en torch der, og en torch der. Og så har vi lige to berries. Det kan være i den kiste. Sådan der. Ved I hvad? Kan vi ikke lave de her sol her? Så vi laver en sol her. Og en sol her. Det ser lidt mærkeligt ud, kan jeg godt se. Men det gør ikke noget. Nå, nu kan man jo godt gøre sådan her af en eller anden grund. For at være 100% sikker på, at der ikke spawner noget her. Okay, sådan. Jeg synes bare lige, vi skal smide nogle item frames. Ikke item frames. Nogle pictures op. De der to maps. Jeg ved godt, vi ikke har udforsket dem endnu, men hold nu op, mand. Okay, chests har vi fundet ud af, de tæller ikke. Oh my goodness! Den sprang godt nok ikke meget. Men hvor kom den fra? Luke, er du okay? Okay. Jeg er ikke okay i hvert fald. Hvad skete der med wood? Skal vi bare have dem til at være her? Skal vi smide et treasure map der, et treasure map der? Det ser godt nok lidt mærkeligt ud, men det er fordi, de ikke er udforsket endnu. Ja, så har vi en wither.
Den ligner i hvert fald lidt en wither, så ja, jeg ved ikke rigtigt, om det er det, jeg skal forestille, men det ligner det i hvert fald. Luke, hvad er det, du har? Excuse me. Spiste du lige min item frame? Og så gør vi sovn, og sovn, og sovn. Og så har vi et enchanting table, som vi lige kan smide derinde. Og så er det vist sovn og sovn. Ja, jukebox, sådan der. Okay, hvordan virker det her? Hvis vi smider den der, sådan der. Nu fandt vi ud af det. Kan vi så ikke lige få alle de her papegøjer til at rejse sig op og komme med? Alle folkens, sådan der. Og så hvis vi sætter noget musik ind. Oh my goodness. Er du okay? Jeg ved ikke lige helt, hvad jeg skal sige til det her, men det er en ting i hvert fald. Det nu får vi godt nok ødelagt huset igen i den her episode. Sovn og sovn. Ja, det er fint nok. Den har vi vist ikke endnu, den der. Ja, faktisk, det ser rigtig godt ud, det her. Okay, det kan jeg godt lide. Men ved I hvad, så tænker jeg faktisk, at det er det for den her episode, okay? Jeg kan godt lide det her rum her. Jeg kan virkelig godt lide det her rum. Tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, at det er den her episode. Vil lige se ham. Jeg sidder på PX Gaming, og vi ses i den næste episode. Hej hej. Ha' det godt, og pas godt på jer selv.